Jamen, i dag er det meningen, at vi skal op til Laura og lave noget budget for spilfilmen. Og sådan, eller, jeg skal lige have mig til at sove. Oj. Hej. Hej, Truls. Hej. Hej. Nå. Ja. Hej, har du ringet på? Niel, glem lige den her. Gud, ej. Åh, han er sød, var. Tak. Når I er i gang med at filme noget, eller hvad? Ja. Hvad er I led? Vi har bare haft sådan en læsprøve. Hold nu kæft. Hvad siger du til det? Jamen, altså, han er han jo, ikke vild? Han er helt vild. Vi har aldrig mødt nogen, som... Altså, han er... Ja, men det var... Han er jo fantastisk, men ja. Han er bare... Han er heftig. Han er mega heftig. Hvem er det? Eller hvem er han? Hvem er... Det må vi faktisk ikke sige endnu. Vi fik bare faktisk at vide ret specifikt, ja. At det var ikke officielt endnu, så det var lidt vigtigt. Nej, og det er jo så åndssvagt. Altså, fordi det er jo ikke fordi det er sådan noget hemmelighedskrammeri, men det bliver bare nødt til at ligesom... Fordi det er så stort et projekt og sådan noget. Det skal ligesom ud på den rigtige måde. Men det kommer det snart. Ja, ja. Det kommer ja, det snart. Ja. Tusind tak. Selv tak, Niel. Det er mig, der takker. Også for alle noterne her ja. På vej. Og jamen sure. Altså, ja. Jeg er all in på ja. Det projekt der. Så du giver bare lyd, hvis der er det mindste. Du er så sød. Ja. Det er virkelig fedt at have dig. Godt. Ja, lige måde. Vi ses i næste uge. Ja, vi gør. Hej. Hej. Så hvad? Hvem er det? Altså, hvem hvad? Hvem er ham der? Det er bare, jeg vil helst ikke. Altså, det var ret specifikt på, at man ikke måtte sige det. Jeg gider bare ikke få problemer med det. Okay, er det hjemme, eller hvad? Hallo? Hallo? Hej. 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 Hej, Niel. Hej, Thomas. Hej. Dag, Thomas. Hej, Spratly. Alligevel. Kom, hun sutter. Hej, Thomas. Hej, lille Bas. Bare hængt op her. Nej, Laura skal. Jeg har møde med Kim lige om lidt. Jeg skal spille noget musik for ham, og vi skal høre nogle ting. Jeg kan ikke bare... Vi kan bare gå op på Jakobs værelse, der har vi sagt ja, det til jer. Det gør vi bare. Det er fordi, det er bare, jeg kan komme ud og lige træne en time nu. Jeg vil så pisse gerne, for jeg har bare ikke trænet så længe. Og han ligger og sover og gik. Jeg tager tilbage om, du ved, max. 2 timer eller sådan noget. Har han taget noget? Der ligger der er mælk, eller der er en flaske hernede, og der er sut nede i. Og, sådan, og han sover bare, ikke? Jo, det er så fint. Det er så fint. Vi ses også. Ja. Hils Kim. Hej, Troels. Troels, gider du ikke? Kan du ikke bare blive? Fordi det er nemmere, end du tager mig. Det giver mening at tage mig. Hej! Okay. Nå, jeg går lige op. Ja, ja. Troels, vil du ikke lige så skoene af det mere, fordi vi har lige fået gjort rent? Hvad så? Er det meningen, at Troels skal filme det hele, eller hvad sker der? Ja, i hvert fald også. Okay, men hvad så med børn? Det tænker jeg, vi havde en aftale. Ja, men prøv at høre. Kan du så ikke tage hende her, for vi filmer jo ikke jer. Også når Kim kommer, det ja, ja. Gider jeg ikke. Nå, jeg sætter mig bare på den her. Jeg vidste altså ikke, at jeg havde altså ikke sagt, at Kim kom. Nå, ja. Vi skal lige lukke for postmanden, Per. Godt. Okay, vi skal ligesom to steps, ikke? For vi kan søge, så skal vi finde ud af, hvor meget vi skal søge, men vi skal også finde ud af, hvor vi skal søge. Hvis vi nu går ind på Filminstituttets hjemmeside, der ligger nogle forskellige modeller af andre film, og så kunne man jo prøve, altså ikke at kopiere, men man kunne prøve at se, hvad det skulle være. Jeg tror, man skal logge ind et eller andet sted. Det tror jeg også, man skal. Derovre. For jeg tror ikke bare, de ligger offentligt, de der. Jeg prøver lige, det kan være, Thomas ved det. Men tror ikke, Thomas han har sådan et login der? Jeg spørger lige. Det er fordi, det tror jeg altså, så tror jeg, man kan se. Jamen, det har du sikkert ret i. Skatter, den er lige her. Ja, den er lige der, din lille sult. Du skal lige hjælpe mig, fordi... Har du sådan et blok ind? Nej, vent lidt. Hvad for noget? Altså til, hvad hedder det? Til DFI's hjemmeside. Men er du ikke medlem? Der. Det er fordi, vi skal gerne se nogle budgetter. Vi vil gerne se nogle eksempler på nogle budgetter. På det, Kim går det her. Altså, vi sidder i et møde. Hvad er det, jeg skal gøre? Du skal bare lige logge ind på det, så du kan finde ud af, hvordan man logger ind. Du kan få nogen til at lave budget. I kan jo ikke sidde og lave budget selv. Nej, men vi har problemet med, at vi har bare ikke rigtig nogen producer endnu. Så derfor bliver vi jo nødt til at gøre det, hvis vi skal have nogle penge. Har I prøvet at være ude med det manus overhovedet til? Jeg har jo lige været hos Anne Grete. Det er jo det, der er så fedt. Hun synes bare selvfølgelig, der skulle være noget økonomi i det. Men synes hun, det var et godt manus? Ja. Ja. Og hvad hedder den nu? Så? Altså, hvad fedt? Sensommer. Ja. Vi kan jo ikke tage alle rettelserne derovre. Nej, det var bare et forslag. Så hvis det er, at Anne Grete er glad for filmen, så skulle det ikke være noget problem også at finde en producer, som gerne vil søge nogle penge for jer. Men jeg tænker, at det ikke... Jeg synes også, der er lidt presset for jer, hvis der ikke skal i gang med det her nu, hvis ikke der er nogen penge. Nå, men det er jo... Altså...
det kan vi jo selv bestemme. Hvis der kommer penge, men man er jo nødt til at gøre noget først, inden vi får pengene. Kan du få barselspenge, mens du, hvis du arbejder? Ja, så længe jeg ikke får nogen penge, så kan jeg jo sagtens. Jo. Ja, okay. Skal jeg? Ja. Er det ikke lidt meget? Så, undskyld. Hej, Kim. Hej. Du skal hej, gå, eller hvad? Hej. Har du følt? Nej, det er Julius. Det er ikke min. Det er bare en, jeg låner. Jeg skal afsted. Ja, ved jeg godt. Hvad filmer I? Det er fordi, at vi er i gang med at lave en spillefilm, og så laver vi ligesom sådan tilblivelsen af spillefilmen, sådan en YouTube-kanal, faktisk. Så vi filmer herhjemme privat? Nej, men ikke de her ting. Skal det være? Det er for meget. Jeg gider ikke det, film. Thomas. Yeah. Jeg tror, ideen er ligesom, at hvis vi kunne få rigtig mange til at se det her, så vil folk også se filmen. Hvis folk ser YouTube-kanalen, så er det filmen. Altså, hvis folk får lov til at se jer privat, og hvad I laver, og familie, og nyfødte, og... Nej, altså, hvis folk får lov til at se, at vi er sådan nogle seje kvinder, der kæmper for at slå igennem, selvom at vi, eller og arbejde, selvom vi har børn, og man ligesom ser... Hvor ringer I ikke bare til serier her og få dem herhjem, så det ikke får man da penge for. Det, jeg prøver at sige, det er bare, hvis I har en film, og I regner med, at den film skal laves, så synes jeg bare, I skal få lavet filmen i stedet for det her. Hvorfor vil I egentlig lave det? Altså, hvad er det, der gør, at du ikke har lyst til at være hjemme med Martin? Tror du, så er det ikke sød at være med at blive ved med at filme på vores, på vores datter? Er du ikke sød at dække hende til? Det bliver jo sværere at komme tilbage efter barsel, jo ældre man bliver, og at vi ligesom bliver nødt til at... Altså, at lave YouTube er jo ikke at komme tilbage til det, I har lavet før. Det er bare fordi, jeg ville aldrig gøre det. Nej. Jeg tror sgu heller ikke, at du ville... Det er jo fordi, folk ligesom bliver inviteret ind et sted, hvor de ellers ikke normalt får lov til at kigge med, eller hvad man skal sige. Hvad med at lave en netserie? Og så lægger I det på nettet, og så kører den, og så kan folk streame det, og så spørger en masse skuespillere, om de har lyst til at være med. Så kan I bare producere det. Du filmer, og I men hvem har lyst til at være med i det, hvis ikke de får nogen penge? Der er masser, der har lyst til. Der er masser. Men vil du sige ja til det? Nej, selvfølgelig ikke. Og det er jo ikke, fordi verden mangler historier om folk, der gerne fortæller om sig selv, og simpelthen bare... Det virker bare som om Julie, hun har, altså hun har jo lige været i USA, og det virker som om hun har ret godt sådan... Det handler om, at vores film har det. Det handler om, at vores film skal blive set. Du må se det her, det kan ikke styres. Altså, det er tydeligt at se, at det her ikke styres. Så jeg synes, I må tale med Julie om det her. Det kan godt være, at vi lige skal bare lige tage en snak med hende derovre, om lige finde ud af, hvad det er. Jeg synes bare, det skal give mening, det arbejde, I laver, fordi det handler ikke om, at jeg ikke vil tage Martha, hvis du skal arbejde. Det handler bare om, at så skal det være arbejde, det her forstår jeg ikke. Jeg skal også have nogle penge i lommen. Jeg finder det. Vi ses, ikke? Ja, vi ses. Hej, tak for, og tak for snakken, eller hvad man siger. Ja, selv tak. Og så skal du også sige noget til hende. Ja. Laura, fordi det er altid, når vi... Altså, nej, det mener jeg. Nej, men jeg skal nok. Jeg gider ikke stå med det. Nej, jeg skal nok sige noget. Okay? Ja. Så hvis vi siger noget til hende, så gør vi det sammen. Ja. Troels, gør du lige sådan noget? Så jeg er lige blevet færdig til boksning. Boksning. Og jeg vil bare lige give en lille shout-out til pigerne, fordi de tog sig af Cooper og lod mig fucking lige træne. Det var så dejligt, og nu har jeg det så meget bedre. Det er bare de bedste veninder i verden. Altså for helvede, hvor jeg elsker jer, mand. Love you. Nu skal jeg bedre.